Det stigende forbrug af legetøjsbiler er blevet et problem i dagens Danmark. Folk ved ikke, hvor langt de skal trække deres legetøjsbiler tilbage, og det resulterer i, at de ødelægger Danmark. Derfor har jeg besøg af legetøjsbilekspert Leif Mogensen. Han vil fortælle os lidt om problemet. Nå, Leif. Ja, altså vi ser en tendens til, at folk ikke ved, hvor langt de skal trække deres legetøjsbiler tilbage, for at få den ønskede fart og længde. Vi har lavet et lille forsøg til dag, for at illustrere problemet. Og ved hjælp af regression har vi fundet ud af, at potensvækst er den bedste væksttype til at forklare problemet. Da forklaringsgraden på potensvæksten var 0,916. Men Leif, hvad er potensvækst egentlig? Jamen, potensvækst er en væksttype, hvor forskriften er som følger. F af x er lig b gange x i a. Hvor b og x altid er større end 0. Og definitions- og værdimængde er alle positive reelle tal. Men Leif, hvis vi nu siger, at man sidder med sin legetøjsbil, og man så kører den, lad os sige, 3,5 cm tilbage, trækker den tilbage. Hvor langt tror du så, bilen vil køre? Jamen, altså efter mine beregninger, ud fra vores forsøg, så vil bilen køre 59,55 cm. Så hvis den trækkes 3,5 cm tilbage, så kører den altså over en halv meter. Og det er her, det går galt, for folk ved ikke, hvor langt de skal trække deres biler tilbage, for at få den ønskede fart og længde. Nu tror jeg, vi stiller om til vores reporter, som er ude i marken og se, hvordan legetøjsbiler fungerer. Tak. Jeg står her i marken sammen med Crazy Emma, som har store problematiske erfaringer forbundet med brug af legetøjsbiler. Crazy Emma, hvordan oplever du din problematiske brug af legetøjsbiler? Jeg oplever det meget problematisk, at der ikke er nogen af os legetøjsbilsejere, der ved, hvordan vi skal køre med dem. Vi ved ikke, hvor langt vi skal trække dem tilbage, og hvor langt de kommer til at køre. Må jeg prøve at se et eksempel på din problematiske brug af legetøjsbiler? Ja, det kan du godt. Hvis jeg går herover, så kan jeg prøve at køre den hen mod dig, ikke? Hvis vi gør det. Hvis på den ikke går ondt, så rammer dig. Så skal jeg hen til dig. Kan I se mig? Som vi kan se, var det meget problematisk. Lad os prøve at se, hvordan Emma befærder sig i den virkelige trafik. Vi er nu endnu en gang tilbage i marken. Nu vil Crazy Emma prøve at køre 3,7 meter med sin legetøjsbil. Lad os prøve at se, hvordan det går. Det gik ikke særlig godt. Crazy Emma, prøv lige at komme her. Der er faktisk en måde, at du kan køre præcis 3,7 meter frem. Okay. Har du nogensinde hørt om Mabel? Ja. Det har jeg. Det er godt. Fordi hvis vi nu definerer forskriften, så kan vi faktisk bare sætte f af x lig 370 cm, og så udregner den rent faktisk, hvor mange centimeter du skal trække din legetøjsbil tilbage for at ramme den ønskede distance. Du kan prøve at se her. Hvad står der der? Hvor peger du? Lige der. 10,38. Præcis. Hvor langt tror du så, du skal trække din legetøjsbil tilbage for at ramme 370 cm? 10,38 cm. Lad os prøve at se, hvordan det fungerer. Endnu en gang fik vi set, at brugen af legetøjsbiler er meget, meget problematisk. Tilbage til studiet. Som vi kan se, så gik det ikke så godt ud i marken. Men Leif, hvis vi nu tager det fra en anden vinkel, hvis man trækker en legetøjsbil 10% længere tilbage, hvor langt vil den så køre længere? Jamen, så vil vi benytte den formel, som hedder FY, eller fremskrivningsfaktoren til Y, til fremskrivningsfaktoren til X, opløftet i A. Og så kan vi indsætte vores fundne værdier fra vores undersøgelse med potensvækst, så vi får, at f af y, det er lige med
og så vi skal tage den 10% længere tilbage, så derfor er det 1,1 opløftet i vores A-værdi, som var 68,02. Og der får vi så, at det er lige 1,17%. Så vi kan se, at det er 117% han kører ekstra, så egentlig er det 17% længere han kører, hvis han trækker de 10% længere tilbage. Yes. Men det er selvfølgelig kun ud fra vores forsøg. Og kan man regne med jeres forsøg? Altså vores forsøg er jo et forsøg, og de tal, som vi har fået, er kun ud fra de, hvad fanden hedder det? Jeres beregninger. Tal, vores beregninger. Derfor må vi konkludere, at man aldrig kan regne med legetøjsbiler, så vi vil bede alle forbrugere om at stoppe med at benytte legetøjsbiler i trafikken, ellers ødelægger I Danmark og verden.